Hej og velkommen til anmeldelser af YouTubere. Og vi har en gæst med, og det er Kommentator Boy. Jo allesammen, det er Kommentator Boy, aka Hamon her. Let's do this. Yes, og han skal så være med til at lige kigge på tre YouTubere, som jeg har fundet frem, som der har deltaget. Og hvis I selv gerne vil deltage, så er der en link herop, som der kører igennem hele videoen. Så trykker I bare på den, så kommer I over til sådan en video, som I ser her. Og så kan I bare skrive. Men ja, lad os fortsætte til de tre YouTuber. Vi ses her. Og den første YouTuber, som vi skal kigge på, er Låsesmeden og Co. Som der fokuserer meget på gameplay. Gameplay bare. Det som jeg har kigget på nu Dead Space videoer og Portal, og så har jeg kigget på en GTA spil. Og jeg synes jo, at lyden i dine videoer, eller jeres videoer, fordi I er to personer, to personer lige pt. Og i lyden er rigtig, rigtig god. Billedkvaliteten er også rigtig, rigtig god. Man kan se, hvad I laver, og personlighed, den synes jeg også er rigtig god. I snakker i videoen, I er aktive, og det er rigtig, rigtig dejligt. Hvad med dig? Hvad vil du sige? Jamen, jeg synes i hvert fald, at introen og den her figur med kon med en, hvad hedder det, med en nøgle i næsen der, og generelt navnet også, og at den lever sådan, den synes jeg er rigtig sjov, og man tænker også, når man tænker på Låsesmeden og Co., så er det også bare totalt tilfældigt, men alligevel, jeg vil komme til at huske navnet, fordi at det er unikt, og det er interessant, hvis man, og jeg synes også, at faktisk, at League of Legends videoerne, de er rigtig gode, de er korte og præcise, hvor at, der er også tekst på, og sådan noget der, som man kan høre, hvad I siger, lidt ligesom Mikkel BP, som også laver de der Skype-videoer der, men I kommer også med noget, som også er, i hvert fald synes jeg, rigtig sjovt, når I snakker omkring League of Legends i hvert fald. Men i hvert fald, en af tingene, jeg tænkte på, det var mere også, at når nu I laver de her gameplay-videoer, så skal det også være relevant for folk jo. Og her er det, at jeg regner med, at der ikke er så mange, eller der er rigtig mange, undskyld, som laver de her gameplay-videoer af Portal 2, League of Legends og alle de andre. Så det er sådan, det jeg trænger til, det er et eller andet unikt, som kunne være sjovt at se med på. For eksempel i League of Legends videoen, der er det, at det er sjovt at høre på, når I snakker eller sådan noget der, men det er kun for dem, som kan lide League of Legends videoer. Det, hvis I skulle være en større YouTuber, så skulle det måske være en måde, hvorpå I kunne appellere til flere folk, end bare League of Legends eller gaming community. Så det kunne man eventuelt i hvert fald gøre. Og Låsesmeden og Co., det er i hvert fald en god mulighed for at kunne ekspandere på, eller udvide, hedder det, på en eller anden vis i deres videoer. Det vil i hvert fald være sjovt. Ja, men det er rigtigt, hvad du siger der. Måske V-blog eller noget, fordi det synes jeg lige pt. Ikke, jeg kan se nogen af. Nej. Det ville måske være sjovt, hvis I kom op med sådan noget, hvor I måske kom med nogle synspunkter, eller nogle Ask Me, eller det ved jeg ikke. Men det tror jeg nok, det ville være sjovt. I virker som om, I er nogle sjove gutter, og I har masser af energi, og jeres videoer, som du selv siger, at det, der er tekster og sådan noget, I bruger tid på at redigere i videoen. Og det er også en rigtig, rigtig dejlig ting, at I bare ikke smider en eller anden video op og så, nå, slut med det. Så, men I bruger noget tid på at skrive tekster og sådan noget, det er en rigtig, rigtig dejlig ting. Ja, helt sikkert. Især, jeg kan også godt lide en video, I havde lavet omkring, eller du havde lavet omkring Scribblenauts, hvor at, du kommer med sådan en mærkelig stemme, og det er også en sjov måde at lave skuespil på. Det kunne i hvert fald være sjovt at prøve at se lidt mere af i hvert fald. Ja, det tror jeg også, det vil være godt. Den har jeg så ikke selv set desværre. Jeg plejer til at tage de øverste, eller de nyeste videoer og kigge på dem. Ja. Så sorry for det. jeg synes, at tjek kanalen ud. Fede videoer og god humor. Så ja. Hvis der ikke var mere at sige, så vil jeg fortsætte til den næste YouTuber. Nej, jeg håber i hvert fald, at I vil stadig blive ved med at lave videoer. Jeg er i hvert fald interesseret. Ja, der er i hvert fald ikke nogen negative ting. Altså, som jeg sagde før, det skal være lidt mere interessant. Altså, problemet er mere, som jeg sagde før, at det er, at
videoerne her, de er kun relevant for dem, som kender til spillene. For eksempel Dead Space og Portal 2 og sådan noget der. Ja, dem som interesserer sig for gaming. Ja, for dem. Nej, og spillene generelt. Altså, der er jo nogen, der godt kan lide Minecraft, men ikke kan lide Portal for eksempel. Ja, altså, okay. Bare et eksempel nu. Det er mere det, altså. Det er måske lidt et problem. Altså, ikke fordi I skal spille flere spil, men på en eller anden måde appellere til hele gamer, hvad hedder verden, eller ikke verden, Danmark, gamer Danmark, hvad skal man kalde det? Ja, det måske, ja. Men jeg synes i hvert fald, at vi fortsætter til næste YouTube. Og vi yes. kigger på ChristianGaming.dk. Er det rigtigt udtalt? Ja, Christa. Ja, Christa Christa. Gaming. Christa.dk. Jamen, det er fint nok. Og han laver så også gameplay-videoer og V-blog. Jeg synes, at videoerne de er rigtig, rigtig gode. Billedkvaliteten er jo god, man kan se, hvad du laver og sådan noget. Lyden den er også rigtig, rigtig god, men jeg synes ikke, at det, der er ikke noget specielt ved dem. Selvfølgelig er det rigtig, rigtig svært, når man laver gameplay og sådan noget. Det kender jeg også godt for mig selv, så jeg skal nok ikke råbe for højt, fordi jeg laver også gameplay-videoer, og det er rigtig, rigtig svært at forny sig i den her verden. Men lige pt, så synes jeg, at din gameplay-video, jeg har set fire videoer med Left 4 Dead og en V-blog, og så var det en farming simulator, som jeg har set episode 5 eller noget andet. Så jeg synes, at videoen er rigtig, rigtig gode, dem som jeg lige har set. Hvad siger du til det? Jamen, jeg synes i hvert fald, at hans vlogs og hans gameplay-videoer, de er rigtig gode. Og jeg er især interesseret i det der gaming-updates, han laver nemlig. Ja, og, det har jeg så ikke set, desværre. Nej, netop. Men jeg må indrømme faktisk, at altså, jeg er i hvert fald rimelig interesseret i de videoer der, men jeg synes i hvert fald, at det, jeg trænger til, det er lidt mere udvidelse, eller lidt mere sådan, gør videoen lidt mere interessant at se på, i stedet for at man bare for eksempel ser din ansigt og et gameplay-video. På en eller anden måde gør sådan, at man kan have lidt mere, hvad hedder det, action i det, måske. Sådan at man ligesom bliver lidt mere opmærksom på de ting, du viser på, til os, for eksempel. Det kunne i hvert fald være interesseret i. Men jeg synes i hvert fald, at det er rigtig godt, starter i hvert fald med det her lige nu. Jeg kan godt lide, at din farming simulator og din gameplay videoer, men i hvert fald noget lidt mere action ville være fint at se. Noget, som kunne få os til at grine, eller noget for os til at ligesom sige, wow, eller et eller andet. Ja. Der mangler en wow-faktor. Men i hvert fald generelt, så synes jeg, at det er en god kanal i hvert fald. Jamen det vil jeg også sige, at hvis man godt kan lide gameplay og sådan noget, så synes jeg, at man skulle klart tjekke ned. Jeg har set en V-blog, og den var jo fin nok, hvor du kommer med nogle informationer og sådan noget. Du snakker fint nok, du ser ikke for mange øge og sådan noget, som man kan godt komme til at gøre, hvis man ikke lige har forberedt sig. Lige pt, så gode videoer, og jeg håber selvfølgelig, du fortsætter, det kan man jo se, du er aktiv med dine videoer, altså 19 timer en dag, du har lavet sådan december videoer, ja. Hvor der kommer en ud hver dag, og det er jo og det er en også... rigtig god ting. Ja, det er en rigtig god ting, et, ja. Plus, et rigtig godt plus for det. Så aktiv, det er du, så ja, der er jo, jeg tror ikke, der var så meget at sige med denne her... Eller hvad siger du? Jeg har faktisk en ting mere. Det var interessant at se dig måske i samarbejde med nogle andre YouTubere. Ja, multiplayer, ja. Eller gameplay med andre YouTubere. Eller komme med, vlogs sammen med andre. Hvis det var muligt i hvert fald. Det kunne i hvert fald være interessant at se i hvert fald. Ja, det her, det er lige pt, det har jeg også lige kigget på en lille smule med, om du har spillet sammen med andre, sådan noget, det har du så ikke. Det ville måske være en sjov ting, det plejer at være sjovt at spille sammen med andre, sådan, så netop. Kommer altså, der ikke nogle kun, ikke kun for seerne, men også for dig selv, nemlig. Ja, det tror jeg også, at det ville hjælpe, eller være sjov, god ting. Ja, ja. Men hvis der ikke var mere, så vil vi i hvert fald fortsætte til den næste YouTuber. Yes. Og vi er kommet til Zebra? Zebra eller et eller andet. Zebra. Meget, meget sjovt navn, vil jeg nok sige. Jamen, det er interessant. Men det handler jo så ikke gameplay, han laver sådan noget speed
art, hvor at det, han tegner og laver banner og sådan noget. Og meget, meget sjovt, at det nu, som sagt, så tager jeg jo alle slags YouTuber ind, at det ikke kun er folk, som laver gameplay eller kun V-blog eller sådan noget. Jeg tager YouTuber, som laver unboxing og sådan noget, så det var faktisk meget sjovt at finde den her, fordi det art, speed art, det er ikke noget, som jeg ser så tit, men det var faktisk meget sjovt at se den her. Fordi når man så går ind og kigger på dem, så begynder du så at lave de der tegninger på Photoshop, tror jeg nok det var. Og så kommer der noget musik, og jeg synes, billedkvaliteten var rigtig, rigtig god. Man kunne se, hvad det var, du lavede og sådan noget. Du zoomede ind på de rigtige tidspunkter og sådan noget. Lyden, den var også rigtig god, da du bruger musik og prøver det ind i videoen. Det er også rigtig, rigtig, rigtig godt. Så lige pt. Synes jeg, at de ting, som du laver, det er super duper. Er der noget, som du vil sige? Ja, altså jeg synes i hvert fald, at igen, som du også har snakket om, at dine speed arts, de er rigtig gode. Og jeg kan godt lide, at du gør det her gratis. Og en anden ting, det er også, at jeg har jo set mange andre danskere også faktisk lave, ikke speed art som sådan, men også YouTube-banner og sådan noget der. Så, ja. Men på en måde, så vil jeg gerne se dig måske snakke med nogle af de andre YouTube-banner, med noget hedder YouTube Speed Art, og også måske lave en collab sammen på den måde. Det vil i hvert fald være interessant at måske se noget nyt måske på den måde, i den afdeling. Ellers så i hvert fald er jeg også interesseret i at selv måske få et eller andet banner af dig, det kan godt være, det ved jeg ikke. Men jeg er i hvert fald interesseret i, og jeg kan godt lide de videoer i hvert fald, du har lavet i de Speed Arts der. Ja, du har lavet en video, hvor Retroplan After Movie, som der også er en program, tror jeg nok, er det ikke? Ja, jo. Eller det er en video. Hvad siger du? Det er også en video. Ja, jamen jeg ved ikke, om det er et program eller hvad, som der hedder After Movie, det tror jeg faktisk, det er. Mm. Hvor du har optaget nogle scener, og så har du så redigeret i det, så det ser flottere ud. Og jeg synes, den er rigtig, rigtig, rigtig godt lavet. Yeah. Jeg vil gerne se noget mere og sådan noget. Jeg ved ikke, hvad det skulle være, det ved jeg ikke. Men jeg synes faktisk, at den er rigtig, rigtig flot lavet. Men det, som jeg sidder og tænker, det er, du er en dansk YouTuber, du har lavet rigtig mange videoer, hvor du snakker dansk. Du har lavet nogle tutorials, hvor du snakker om, hvordan man bruger Photoshop. Og det er jo også rigtig dejligt, men så kører man så ned, og så ser man så i beskrivelsen, at det står på engelsk. Og nu ved jeg godt, at der er mange danske, som der kan engelsk og det. Men jeg sidder med sådan en lille bagtanke, eller en bagting, som der sidder og irriterer mig. Er du en dansk YouTuber, eller er du en engelsk YouTuber? Fordi du skriver alle dine titler og sådan noget på dansk, men jeg synes mere, at dine videoer, den går over til det engelske. Fordi det er sådan noget allemands ting, at det, alle kan forstå det, som du laver. Og jeg sidder, at er du dansk, eller er du engelsk? Det er nok der, at jeg sidder og tænker, hvad vil du være? Eller er det kun mig? Nej, men så jeg synes i hvert fald, at de speed arts, han har lavet, og de der, hvad hedder det, alle de her videoer, han har lavet med speed arts, det er jo fint nok, altså det behøver man ikke at have et eller andet form for sprog i sig, altså det er nej, jo fint det nok. Det behøver man nemlig ikke. Men i hvert fald de der tutorials, der de er på dansk, og det er jo sådan set fint nok, men hvis du gerne ville have gjort noget ved det, så kunne du måske lave en engelsk undertekster på det. Men ellers så synes jeg i hvert fald, at det der er deres fede ved speed art, det er jo ikke, eller det er jo, at det er sprogløst, hvis man skal sige det på den måde, fordi man behøver ikke have et decideret sprog for at vise. Nej, men nemlig, det er jo noget, som alle kan forstå. Det er jo bare en tegning, eller en art. Ja, nemlig. Det er jo fint nok. Men det er så, det, jeg ved ikke om, at det, du så skal skrive, fordi nu kan jeg se her, speed art, venter, YouTube, banner. Banner, det er vel også på engelsk, er det? Jo. Okay, så er det bare mig, som tænker på, at det er dansk, fordi det lyder så dansk. Nej, banner, det er også på dansk. Jeg ved ikke om det stavs. Jeg mener også, det stavs på samme måde, så. Ja, okay. Men jeg ved, det er nok bare mig, som der tænker på den måde.
speed art og sådan noget. Men i hvert fald bare for lige grund det af. Jeg synes, at du laver nogle gode videoer, og jeg håber selvfølgelig på, at du fortsætter med det. Ja. Jeg håber så ikke på, at du, hvis du laver gameplay-videoer, eller lige pludselig skifter retning, så vil jeg nok sige, at du skal skifte over på en anden YouTube-kanal, fordi nu er du ved at samle subscriber sammen, som der interesserer sig for det, så vil jeg nok sige, at det er lidt dumt, hvis man skifter over til at lave Minecraft-videoer eller sådan noget. Så er det måske lidt svært, men lige pt. Så ser det ikke ud, som om du vil gøre det. Men jeg synes i hvert fald, uanset hvad, så burde du i hvert fald prøve på at finde en anden person, som du kan arbejde sammen med til at kunne ligesom at være med i din video, eller gøre din video måske lidt spændende, ud over dig selv også, tænker ja, jeg. Tegne en eller anden, hvis du Tegne godt kan lide konkurrence. tegne og sådan noget, så Tegne prøv at konkurrence. tegne en eller andet flot, noget virkelig, Okay. virkelig interessant, hvad hedder det? Ja, okay. Jeg ved ikke lige, hvad det skulle være, hvad du Jamen, skulle altså, jeg tage. mener konkurrencer, altså et eller andet konkurrence, eller fanart, eller et eller andet, som kunne, for eksempel, altså en fanart af Lasse med Hatten, bare et eksempel, fordi Nå de er ja, på på YouTube den i måde, forvejen, ja. og jeg har alt fundet ud af, at hvis man har noget relevant videoindhold til de større YouTubere, jamen så bliver man lidt mere set i hvert fald. Ja, fordi det der står Lasse med Hatten eller en eller andet, Ja, så er der netop. mange, så er der mange, som der ser den. Jamen netop, sådan er det. Men Men jeg kan godt lide i hvert fald den stil, du har. Og jeg synes i hvert fald, du skal fortsætte med at lave de der after movie videoer der. De er også rigtig interessante at se i hvert fald. Og især de er så korte, så... Ja, dejligt kort og sådan noget. Du må gerne skrue dem op på, hvis det er noget virkelig interessant med noget fedt musik eller en eller anden, så tror jeg godt, du vil kunne lave en 3-minutters video, 3-4 minutter eller noget. Det tror jeg ikke, det vil skade. Men Men ja. igen, det er jo bare idéer, det her. Altså, Ja, det er bare idéer og forslag og sådan noget. Det er jo vores synspunkt. Det betyder ikke, det er rigtigt eller forkert. I kan jo skrive ned i kommentarfeltet og skrive med, hvad I synes, hvis I tjekker de her YouTuber ud og skrive jeres mening om dem, eller om vi siger noget helt, helt forkert. Fordi det er jo vores synspunkter. Men ja, hvis der ikke var mere, så vil jeg da sige, at der er stadigvæk en link op i øverst hjørne, hvor I kan deltage, og så kan I skrive en eller anden. I kan lige se videoen først, så I ved, hvad I skal gøre. For det der er der åbenbart nogle mennesker, som der har lidt svært ved at forstå. Mystisk nok. Der står en stor, rimelig stor tekst lige op over, hvor der står deltag her for at være med. En eller anden. Så det er ikke så svært. Så ja, jeg håber på, at I kunne lide videoen. Det var rigtig hyggeligt at have dig med. Og Som tak en for det, tredje jeg måtte borger. Være med. Tak for det, jeg måtte være med. Ja, det var også rigtig, rigtig dejligt. Det gør jo videoen lidt sjovere, må jeg jo så indrømme. Ja, og jeg synes, det er sjovt, at jer, som faktisk vil være med i de her videoer, altså som giver de her links ud til folk, jamen det er interessant at se jo, og det giver også en mulighed for at se på jer, og se hvad I laver, og dele det med andre, og det synes jeg er interessant i hvert fald, det synes jeg er mega fedt nemlig. Jamen jeg synes også, det er rigtig fedt at lave de her anmeldelser af YouTuber, fordi man kommer til at se rigtig mange super YouTuber, og så bliver man selv inspireret af det, jamen så kan jeg måske gøre sådan der, eller se dem, når man kan også lave video på den måde, eller det er rigtig, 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 rigtig sjovt at lave, eller se andre YouTubers, som du selv siger. Yes. Men ja, jeg vil være til at sige, I må have en rigtig, rigtig god dag, og husk at like og subscribe, og tjek også kommentatorboy ud. Der er der også en link helt nede i bunden. Helt, helt væk. Han, der er ikke nogen, som vil se det. Thank you so much. Hej. Men ja, vi snakkes på en sidste gang i hvert fald. Ses han. Jo, push.